Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg tænkt mig at lave om på min mand inde på Roblox. Så trykker jeg på min mand her, tror jeg i hvert fald. Okay, det var vist ikke der. Så går vi herind, og så kan vi se Avatar. Jeg skal ind på den og kigge lidt. Så er vi herinde. Se Faces. Her har vi kun den der. Aquarius, t-shirts. Okay, get more. Vi vil have noget mere end det, sådan der vi har. Det kunne man vist ikke der. Shop. You are leaving Roblox Castle. Sådan der. Og prøv at se, det der hår kan vi bruge. Så går vi ind på det. Edit avatar. Lad os se. Place så jeg tror det er hits. Nej. Må det være gear. Packages. Pants. Jeg har andre på bukser, jeg vil have dem der på. Lad os se. Det er i hvert fald ikke den. T-shirt. Animations. Walk, fail, jump. Outfits. Det har vi heller ikke. Heads. Hey, left arm. Sådan der. Right arm. Sådan der. Lad os se. Get pages. Gear, pants, shirts. T-shirts. Shirts. Den der kan jeg godt lide. Jeg kan godt lige tage lidt tid. Katser. Lad os se. Pale her. Det tog vi lige af. Vi vil have noget andet hår på. Okay. Torsos. Heads. Hey, torsos. Lad den der. Sådan. Faces. Aquarius. Right arm. Left arm. Blokser. Green jersey. Gear. Okay, jeg kan ikke finde noget nyt hår, så det var lidt skidt, at jeg fjernede mit hår. Ja. Må det være en walk, fall, jump, ille, swim, climb. Okay, vi går ind på shop igen. Shop. Lever. Avatar. Hey, inventory. Måske skal vi bare ind på inventory. Måske er det derinde alt det der tøj og sådan noget ligger. Lad os kigge der lidt. Inventory. Audio, avatar ting, pages, diesel, faces, nej, gear, heads, den der, models, pants, places, okay, vi har ikke rigtig noget. Okay, vi går bare ind på shop, continue to shop. I venter lige lidt. Nu må shoppen være herinde. Det var ikke det, jeg mente. Tilbage til Roblox. Kom nu tilbage til Roblox, please.
Jeg vil gerne have noget hår på. Profile. Avatar. Her. Sådan. Her kan vi få noget rigtig hår på. Sådan. Lige farve mit hoved. Det kunne måske være sådan lidt rigtig menneskehovedfarve. Lad os se, hvordan det ser ud. Ja. Yeah. Armene, de kunne være den der. Hvordan ser det ud? Farver vi også lige den anden sådan der. Så det er så min nye mand. Det var det, jeg havde for den her video. Husk at like og subscribe, hvis I godt kan lide den her video. Sådan her vil jeg se ud næste gang, jeg laver en anden video. Så ses!